Alle sammen og velkommen til den video. I dag skal vi så lave popcorn. Ja. Og det er også første video på kanalen. Og det er ikke rigtig en gaming video i dag. Nej. Det er sådan noget køkken. Okay, vi går i gang nu. Så tager vi nogle popcorn i. Cirka 60 gram. Vi laver smørpopcorn. Så. Vi vil lige vente til lidt og nogle. Se. Og det er dårlig grafik. Du kan godt forstå det. Der. Ja. Stop. Lige gang mere. Hvad er det? Nå, det er 60. Lige en mere. Nej, sæt for Det det. er nu væk. Nej, det er lige meget. Du skal bare på. Det er lige meget. Så skal vi tænde maskinen. Den skal lige stå og blive lidt varm. Og det er jo mig. Det er meget godt. Så trykker du lidt lige på knappen. Så kommer det lidt for mig. Den her den op så. Ja, men vi skal bare slukke maskinen. Det er ikke nu. Maskinen skal lige stå og blive lidt varm i 2 minutter. Så ja, vi vender lige tilbage om 2 minutter. Ja, så hælder vi popcorn heroppe i. Den anden vej. Ja, den der vej. Og så skal du bare trykke det ned. Nej, det er mig, der vil gøre det der. Nej, det gør jeg okay. Det har du gjort sidste gang. Stop lige. Stop lige. Så gør vi det igen. Så er det. Så Bare hold det sådan rigtig godt. Men så vil jeg gerne putte smør i og dreje det rundt, og så kan du putte salt i. prøv at filme herfra. Prøv at filme det her. Kernerne må du bare lige lave igen, for der kommer altså med kerner. Hvad gør jeg nu? Se mig til. Du hælder salt i, så putter jeg smør. Okay. Ja, så er vi i gang igen. Jeg har bare en ven, der bare vil gøre det hele. Ej, bare kan nej, det har jeg. Sådan der. Bum. Du har stik kontakten. Yes. Ja, vi skal have salt lige nu. Vi tager den der salt, fordi den anden der var ikke særlig god. Og pas på, for jeg har prøvet at spille alt salten dernede. Ja, vi finder lige, når vi har lavet popcorn. Skal vi gøre det? Lad os se. Så putter vi noget salt i. Ja, jeg drejer det rundt. Jeg putter smør, og så drejer jeg smør. Prøv at se, må jeg vise dig noget tricks. Så er vi i gang igen. Frem og tilbage. Jeg kan kun se din arm. Kun se din hals. Jeg kan kun se din hals. Det er fint, det her salt. Så filmer vi lige igen. Så vi snart filme på dem. Lige lidt. Ja. Ja, det går jeg. Så lige. Nu er vi lige byttet, så. Den her salt, det smager ikke af noget. Nej, men det er heller ikke meningen, når der skal smør på. Så er der lidt salt. Så smager vi lige lidt. Bare lidt. Der er også smør. Men jeg skal smør på, hvis det smager ikke render smør. Vi tager noget andet smør. Vi tager begge smøren. Ja. Det skal finde ud. Og når lige ved med at putte hænderne ned i. Sådan der. Jeg har lige fundet ud af det. Og så man laver de den her. Sådan der. Så drejer vi det rundt sådan. Og hvis det er klart, må vi putte lidt op. Jeg ved godt, det er ulækkert, men det gør man her, man lige med smøren. Fordi at ellers... Det er det med, du ved godt, man er rigtig med at putte en kniv i. Men nu gør vi jo bare lige med og for ikke nogen, der har brugt den der smør. Der skal masser af smør i. Du ved godt, man også bare kunne smøre dernede i. Det er ikke så sikkert, for man kan ikke vaske dernede. Man kan ikke pille det derfra engang. Kun de der 2 øverste låg. Så du kan godt forstå, ikke? Men vi drejer det rundt. Må jeg dreje det rundt? Ja. Jeg var lige nok kigger til, kan jeg lige stille det lidt imens.
Jeg synes, så stille det henne. Jeg var sådan set, det ikke sagt. Det kan jeg sætte op. Jeg finder lige et sted, vi kan stille det. Okay, Så kan du ikke åbne vinduet. okay, vi vender lige tilbage, og vi er Færdig. færdige med det her. Så ja. Hej. Ja, nu er vi blevet færdige med popcornene, og vi har en Faxe-kondi Det er hendes. og en Magnum Dudes. Det er også mine, men Sebastian får en i dag. Og det var bare det, og vi vil bare sige tak for i dag, og farvel.